Hej YouTube, og velkommen til min career mode. Here we go, det er med på PQ. Først frem til vi rykker forbi køer op. Vi finder der, er det nummer 10. På PQ er rykket op i stedet for Silkeborg, som lige nu ligger med os. Og FC Vestjylland er sønderjyske andet nødt i virkeligheden selvfølgelig. Andre ligaer i virkeligheden. Jeg ved ikke hvor de er henne. Nu prøver jeg lige at lede os. Der var en... Eller hvad? Nej. Der! Sådan der. Jeg skal lige lukke. Det er også i mig. Men... I hvert fald, HBK og Vestjylland er rykket op. Godt. Først og fremmest, så sætter vi budgettet til... Vi går ind og kigger i spillere uden kontrakt. Først og fremmest vil jeg gå efter en målmand. Det vil lige meget se. Godt. Godt. Så kigger vi efter alder. Først og fremmest er der ham her. Egypten kan sagtens gå fra mig. Helt sikkert. En af de største talenter, jeg kan finde herinde. Nu bruger vi ham lige ind på ønskesedlen. Vi kan selvfølgelig ikke købe ham. Jeg ved ikke, om vi kan. Vi kan selvfølgelig godt lige prøve. Hvis vi flyder hårdt. Hvis vi flyder 4 og... Godt. Nu er han med her. Så går vi ind under nogle spillere, så det giver mig faktisk. Jeg vil gerne have nogle unge spillere, så det jeg går mest efter. Lad os nu antage, at jeg har 4 tilbage. Godt. Der har vi så Morso. Jeg bruger for vi har brug for en central midtbanespiller, derfor tænker jeg meget på Maroso. Spille venstre og højre midt og sætte offensiv midt. Hvorfor han så? Ja, og Venezuela. Jeg kan kun få en af de her to, men jeg vil helst have ham her. Lad ham blive der også. Godt. Så kigger vi her. Så vi videre og venter. Real Madrid træner ivrigt efter at styrke sin optik. Godt. Videre. Kontrakt skal blive afvist. Han mener, at han vil have en bedre rolle i klubben. Så ser vi bare stjernespiller. Det gør ikke så meget. Så går vi videre. Fordi det er alligevel også det her. Nu fik jeg ikke se. Der var nok en, der gerne ville ind og spille. Det fik jeg altså ikke se. Så jeg simulerer de her. Jeg synes, det er lidt lige meget. Det er bare... det er jo lidt ligegyldige kampe, de her venskabskampe. Så dem simulerer jeg. Det vil jeg gøre hver sæson. Så, nu skal vi til det. Snart Superligaen. Det bliver fint. Han mener, at han er for god til vores hold. Ham der. Jeg tror, det er modmanden. Ja. Det var det, jeg sagde, han ville synes. Så vi går. PSG vil have Suarez.
Simon igen. Med Huddersfield, tror jeg. Endnu igen. Endnu en gang. Ikke en sejr. Jeg er lidt ligeglad. Jeg mener også, at han er for god til, hans, til vores hold. Så derfor kigger vi efter nogle i de der. Så vi sætter den her lidt ned. Så prøver vi at finde nogle spillere. Bare alle her. Så lige de under 65 er jeg ret sikker på, at de gerne vil have til. Så. Nu kigger vi igen efter spillere. I. Her har vi par. Ido, en asiatkasse i Super. Spændende. Er han hurtig? Ikke så meget. Ikke lige den type spiller, jeg kigger efter. Så har vi Dwarfik Watts. Først og fremmest tror jeg lige, vi skal have. Jeg tænker, at han er vildt overvurderet. På grund af, at han er fra Barcelona. Så. Han er så meget dyre, fordi... Shit igen. For at sælge nogle spillere. Fabinho, han bliver her. Pris. Sarich. God spiller her. Sinclair. Og så... Åh, oh, så kan vi ind i byver. Jeg lige ligger, hvilken placering vi har, så længe jeg kan få. Jeg vil gå ned i bunden. Det kan sige, at 20 år gammel. Så skal vi gå efter en venstre. Der ikke er for ung, mener jeg selvfølgelig. Leon Kort. Jeg har et sindssygt lavt budget. Det er jeg ikke så vant til. Vi går efter Marien Skinder. Og så er Jyske. Og de ville sig sælge ham for... for ingenting. Vi går efter. Vi bytter en. Køb på 80. Det er en dejlig pris. Og jeg vil gerne have jer med venstre wing. Nu sætter vi lige. Han er fra Danmark. Nå. Kevin Manser. Nå, han spiller vist i Asnes. Nej, Viborg. Ja. Han skal det her. Skal vi gå til ham. Brad. Jeg går til ham. Jeg kan faktisk se det. Åh, hvor nej. Lad os vibe. Men lad os bytte ham ud med... ...og fast i et eller andet. Ikke god storm. Eller god tjek. Det kan godt være...
Opinion. Er det en fin pris? Den burde de sige ja til. Godt. Nu skal vi starte. Super big game. Nu har vi brug på nogle spillere. Vi skal starte mod Horsens. Sinclair vil gribe chancen og lejes ud. FCK sigter efter top 3. Endnu igen. Sådan der. Den samme trup igen, og vi taler om base. Håber på, at vi kan få indhentet nogle flere. Med kontakt med i sig selv er utilstrækkeligt. Hvad? Så jeg kan det. Vi er villige til at genoverveje, hvis det ligger lidt. Richter. Skal det være Storm? Skal det være Storm? Det kan godt være en... Kale kode. Vi prøver den. Nu ser vi, hvad der sker. Godt. De vil ikke sælge Skander. 6 uger. Base. Godt. Det var højt. Nu skal vi spille Superliga. Vi går efter 11. plads nummer. Altså, jeg har en idé om, vi skal slutte i top. I top 8. I hvert fald. Så kigger vi her. Kan jeg have noget godt tager? Det er Skive, der byder på. Vi to. Hammershøj. Strati. Ja, det er fordi jeg også har første division med, skulle jeg sige. Sådan der. Nu går vi i gang. Spiller solgt. Det var kun 60, det var ikke så meget. Det er ikke det store, det har ændret ved vores budget. Og lavt, de vil have 6. Tror jeg ikke. Kåre oveni der. Transfertilbud på Simon Sinclair. Til Elijah. Ja, fint. Elijah ud til White Combi. Spiller godt. Super duper. Jeg kan ikke have noget nyt med nu, det kan jeg sagtens. 100. Så slutter jeg også job. Jeg tror ikke, jeg får. Det er også bare for sjovt, ja. Fordi jeg ved godt, man ikke kan få i første transfervindue. Lidt irriterende, men sådan er det. Bum bum bum. Håndtagholdet er det, fordi vi har slået nogle spillere. Bum. Det her, det er truppen. Det er truppen, det er ikke bare holdet, det er truppen. Godt. Richter skal selvfølgelig starte inde, i stedet for en klover. En klover, som skal skifte ham ind i kampen. Den her bakmand. Vinho, det er i stedet for. Okay. Ej, vi siger det sådan her. Vi har ikke særlig mange spillere. Så det er også de fleste af dem, det er ikke så godt. Starter vi også med få. Så vi spiller i den sædvanlige formation. Den som den er lige nu. Faktisk så er tiden gået, så skal vi ikke slutte den her, og så fortsætter vi.